sæsonen af med her den 5. november, hvor I vandt 5-2 over Greve. Hvordan husker I kampen? Jeg husker en kamp, hvor vi dominerer fra start til slut. Og der er faktisk rigtig mange spillere, der byder sig til på lidt uvante pladser. Vi får prøvet nogle ting af og får faktisk flere svar, end vi får spørgsmål, kan man sige. Så. Det var en kamp, hvor vi havde overskud til at gøre nogle ting, som vi måske ikke plejer at gøre. Uden at det blev cirkus derude, og det blev klogt noget. I har vundet rækken rimelig suverænt med 10 sejre og 1 nederlag. Ja. Overordnet set, hvordan ser I så sæsonen? Altså, der var ingen tvivl om målsætningen var at vinde Øst 2. Og ligesom vise, at vi var berettiget til at komme op i Øst 1, kan man sige. Og det er derfra til at så også at gøre det. Det synes jeg er en lettelse også på spillernes vej. Der er rigtig mange, der har sagt, at I kan ikke undgå at vinde en række. Det var et godt hold, jeg overtog i sommer, men jeg synes også, jeg sammen med Carsten har haft mulighed for at ligge på. Og det er selvfølgelig spillerne, der har gjort arbejdet. I har tabt den enkelte kamp. Lå mod Rakle 1-0. Ja. Hvad gik der galt der? Og det er galt, at vi ikke får mor at score. Vi har 5-6 rigtig gode chancer. Hvor jeg egentlig også synes, vi afslutter godt på dem, men deres målmand han havde en rigtig, rigtig god dag. Og det blev nok afgørende. De har et skud på mål, der bliver ret af at gå ind. Og det var lidt udslagsgivende, og så rammer vi måske ikke lige det spilmæssige niveau. Ja, så jeres største sejr, det er 6-0 mod Tornby, som senere han blev 3'er i rækken. Var det også jeres bedste kamp, eller var det andet, der var den bedste kamp? Jeg vil sige, det er i hvert fald den kamp, hvor der er flest, der spiller op til noget af det bedre, vi har set. Og der var rigtig mange ting, der lykkedes i et rigtig højt tempo. Og vi får jo også AB Tornby til at ligne et hold, der overhovedet ikke er et tophold. Vi spillede rigtig godt i den kamp der. Hvad synes I om det sportslige setup der i klubben? Altså i 13 eller generelt, eller hvordan? Altså, jamen sådan generelt. Sådan vil det være. Ja, det her senere, du vil altid kunne finde et andet, du skal kunne gøre bedre, og sådan er det også her, men der er nok ikke nogen tvivl om, vi bevæger os i den rigtige retning, og bare det, vi på kryds og tværs af overgangen fra U13 op, begynder at have nogle samtaler, begynder at have styr på, hvad hinanden laver, og af ledelsen, Claus Jensen, begynder at have styr på, hvordan vi gør tingene nedefra, og faktisk begynder at tale en lille smule om, hvordan vi som fodboldspillere i NRC skal have udtryk, og det udtryk skulle gerne kunne ses allerede fra de U13-spillere, og faktisk hele vejen på første division. Og det passer rigtig, rigtig godt, synes vi, til ungdomsfodbold, den filosofi, der er omkring første division. Fordi det er sådan en lidt i går så en naiv tilgang, og den er rigtig, rigtig fed, når det er unge spillere. Fordi vi kommer aldrig til at sige clean bold, vi siger finde løsning. Hvordan sikrer I sådan en optimal træning for den enkelte spiller? Så der er jo 5 spillere, der træner med opad hver tirsdag hos U14. Og så træner de mandag, onsdag og fredag med vores egen gruppe. Og så har vi en spiller, der er med i et forløb i FCK om tirsdagen.